Om præcis 24 timer, der slutter en af Danmarks mest populære håndboldspillere karrieren. Det er Joakim Boldsen. En personlighed, der er blevet folkeeje, og som var med til at vinde den første guldmedalje til dansk herrehåndbold, det var tilbage i 2008. Efter 18 år med tophåndbold, så slutter det hele nu med en sidste guldkamp for KIF Kolding København. I dag, der var vi med, da han for sidste gang startede bilen og tog til træning. Tasken er pakket til karrierens allersidste træning. Jeg glæder mig til den overstået. Jeg glæder mig også til træning, fordi jeg tror, jeg faktisk har fået lov til at lave mit all-star-hold i fodbold i dag. Joakim Boldsen træsker ind i træningshallen og gør sig klar for sidste gang. Min krop har ikke haft det godt et stykke tid, og det har været hårdt at kæmpe sig igennem med træning og kampe. Holdkammeraterne gør også klar til at sige farvel. Ja, vi kommer der til at savne ham. Hans næsten altid gode humør, platte kommentarer. Hvor kommer du til at savne ham mest, på banen eller udenfor? Jeg er afgjort på banen. Altså, han er på mig at se en af de allerbedste spillere, der nogensinde har været i Danmark. Hans eftermæle synes jeg ikke helt lever op til det, han fortjener af respekt. Fordi det er Jørgens sidste træning, der er han lidt sådan lidt leg. Så har vi den der fodboldkamp. Man kan ikke altid ud af fodbold, fordi man har fået dårligt. Træningskarrieren ender dog på massagebriksen. Jo, det var sjovt, han havde lavet sit All-Star fodboldhold. Og han skulle også have selvfølgelig puttet sig selv på All-Star-holdet, men han blev så desværre skadet i opvarmningen. Min krop har det ikke super godt, så det var planen. Så jeg var nok derude en 3, 4, 5 gange, 6 måske. Men vigtigst er DM-finalen, som Joakim Boldsen, trods obligatoriske smerter, lige præcis har kræfter til. Mest af alt tænker jeg på, nu skal vi bare spille den kamp i morgen, ikke? Det er sgu bare overstås. Hvorfor stopper du med at spille håndbold? Fordi jeg har brug for nogle nye udfordringer, og fordi min krop den er træt.